Min navn er Pernille Hagbøl Madsen, og jeg underviser i dansk på Læreuddannelsen i UCSJ. Det her det er en introduktion til temaet om faglig læsning og skrivning. Faglig læsning og skrivning er jo en vej mod at blive en målrettet læser og skriver. Og det er også en vej til viden. Der er fokus på indhold og form og sprog og kommunikation. I længere tid har der jo været fokus på faglig læsning, og det er altså et område, hvor ansvaret har bevæget sig fra mest at være dansklærerens til i lige så høj grad at være faglærerens. Men nu er der efterhånden også kommet meget fokus på faglig skrivning. Umiddelbart så kan vi sætte det i sammenhæng med genrepædagogikken, som vil udvikle de her genrekompetencer og arbejder med både læsning og skrivning inden for en bestemt genre. Samtidig så kan vi også se, at mediepædagogikken tilbyder en pædagogik, der, som vi kalder zigzag-modellen, som har det udgangspunkt, at eleverne de opnår kundskaber ved en veksel imellem at læse eller konsumere, analysere og så selv at producere inden for en bestemt teksttype eller genre. De to kernetekster det er et kapitel fra bogen Læsning og læseundervisning og så er det en hjemmeside, en artikel fra en hjemmeside på nettet om faglig læsning. Og på den her side skal I være opmærksom på, at der er masser af gode links til andre sider og bøger og artikler. Og så er der desuden helt konkrete forslag til, hvad man skal være opmærksom på, når man vil finde, altså vælge en god fagtekst til sine elever. Så er der en del supplerende ressourcer, som du selvfølgelig kan tilgå ud fra dine interesser og behov og den forhåndsviden, du har om emnet. Husk også at tjekke på Danmarks læringsportal, der er rigtig meget om faglig læsning og skrivning. Og så er der jo masser af læremidler at gå i krig med derude. God fornøjelse!